kiss for you. Halløj, så dejlig trierfamilie! Yeah! Yeah! I dag, der spiller vi noget mere Egg Wars. Og hvad er det, vi skal i dag, Emil? Vi skal spille Egg Wars. Det er rigtigt. Det var et lidt dumt spørgsmål af mig. Men i hvert fald, velkommen til. Og ja, vi skal spille noget Egg Wars, som Emil siger, som jeg siger. Det bliver så hygge, fordi... Emil, okay, det kan vi faktisk godt gøre. Farvel, og farvel verden. Sådan der. Hvad hedder det? Det vi skal i dag, det er at spille Egg Wars. Og det er tredje gang, jeg har sagt det. Men det er fordi, at det er en uge siden, vi har spillet Egg Wars, Emil. Og den her gang, der laver vi noget sygt, vi gør. Det gør vi i hvert fald. Og brofest på det. Men inden vi begynder, så skal vi jo selvfølgelig lige have dagens subscriber op på tavlen. Eller op på skærmen hedder det i stedet for. Yes, op på skærmen. Og det er fedt muligt det der. What? Ej, nå, men det er Valdemar Olsen. Stort tillykke, Valdemar, med at være dagens subscriber. Og tusind tak, fordi at du subscriber på vores kanal. Og det skal lige hurtigt siges, at vi er så tæt på 38.000 subscribers på vores YouTube-kanal. Altså 38.000 medlemmer af den dejlige trierfamilie. Og det kunne være så yber fedt, hvis det var, at du subscriber på kanalen, dig derude, hvis du ikke subscriber. Og så hjælper os op på de 38.000 subscribers. Så er vi en kæmpe familie. Yay. Så. Og så får du der også en chance for at komme op på skærmen, ligesom Valdemar Olsen gjorde, og så blive en del af trierfamilien. Yes. Men yes, vi skal tage noget Egg Wars, og det gør vi bare nu. Så starter vi her i kuplen. Hvad så, Emil? Vi falder nu, Mikkel. Det gør vi. Og vi er på team. Vi er på team grøn, fordi at det var Emil, der valgte holdets farve. Nej. Det var derfor. Ja. Ja, det var det. Men vi er på team grøn, og det er faktisk en mega fed farve, så det gør ikke så specielt meget. Så det er jeg tilfreds med. Men jeg reparerer lige hurtigt den her. Ja, så. Ej, hvor cool, Mikkel. Mange tak, Emil. Så og, står jeg og guldet, det er jo hernede. Guld, det er dernede, yes. Okay, jeg er faktisk allerede ud til. Sådan der. Så er vi godt kørende allerede på det der. Og til jer, der ikke ved, hvad Egg Wars det er, så går det ud på, at man har et æg. Det er lige deroppe. Det er sådan en drageæg. Og så skal man beskytte det fra fjender, som kommer. Jeg passer på det, Mikkel. Ja. Så skal man beskytte det fra fjender, som kommer fra alle de andre øer af. Og så, ja, så de må ikke slå ens æg ihjel. Når det så er gjort, så skal de slå os ihjel og sådan noget. Det er meget sjovt i hvert fald, og det er meget sådan, det er sådan team spirit. Man skal virkelig være gode. Sådan, og det er vi. Det er vi bestemt, Emil. Vi er rigtig gode sammen. Så nu går jeg lige ind til Egg Wars Shop, hedder det. Og så køber jeg mig lige hurtigt svær, sådan så vi allerede har det til at beskytte os med. Og så er det smart altid lige at købe nogle blocks. Sådan du den der. Jeg hegner lige hurtigt vores æg igen. Sådan du den der, hva'? Yes. Sådan der. Men også lige til at starte med her, så kunne det være super, super awesome, hvis det var, at I gad at stille os en masse spørgsmål nede i kommentarfeltet, fordi at vi har tænkt os sådan at svare en del på jeres spørgsmål i nogle af vores videoer. Så, ja. Så det kunne være super, super fedt at så se nogle af jeres spørgsmål. Og så kan det jo være, at det er dit spørgsmål, der kommer med i vores video. Så det kunne være super, super fedt. Altså vi kommer også til at svare nogle spørgsmål i den her video faktisk. Det gør vi faktisk, ja. Som også er skrevet ned i kommentarfeltet, så det er super, super fedt. Ui, sådan. Okay, det var lidt dårligt. Og når du nu alligevel er dernede, og du synes, at den her video er god, så kunne det være super, super awesome, hvis du gerne smidt like. Ja. Det kunne det faktisk. Det kunne være super, duper awesome. Men selvfølgelig kom, hvis du kan lide videoen. Okidoki, så jeg tager mig lige hurtigt en masse. Jeg tager 33 bøffer. Det er nok lidt grådigt, men jeg er sulten, okay? Ej, hvor er du grådig, Emil. Ja, undskyld, Emil. Skal jeg give nogen til dig, eller hvad? Ja, det kunne faktisk hjælpe lidt på mit humør. Åh, what? Der er allerede en, der er eliminated fra spillet. Det vil altså sige, det vil altså sige, at både hans æg og ham selv er blevet dræbt. Så, okay, Emil. Og deres æg, der er lige derovre, det er faktisk ikke... Emil, jamen, det var lige præcis det, jeg skulle til at sige. Skynd dig at bygge derovre. Skynd dig at bygge. Jamen, jeg skal lige hurtigt have en pickaxe. Nej, men deres æg er helt. Der er ikke... det er ikke beskyttet. Nå, okay. Så har du blocks? Jeg så bare, at det derovre, det tilhører det der team der. Hvad? Har du blocks? Ja, jeg har. Okay, så skal vi lige hurtigt skynde os derhen. Sådan der, okay. Skynd os derhen. Fordi de har ikke hegnet deres æg endnu. Så vi kan faktisk godt skynde os derhen, uden at de opdager sig nok deres æg. Sådan der, jeg er godt på vej. Emil, siger du til, hvis de kommer? Yep, sir. Okidoki. Ej, hvor er det spændende det her. Det er rigtig spændende. Og det følger bare med der. Er vi tæt på? De kan ikke se, at vi kommer, vel? Nej.
Vi er meget tæt på. Må jeg nakke det? Jeg tager det. Ej, hvil. Okay. Oj, der er faktisk en gut lige herinde. Nå, han var... Elimineret. Han var lige derude. Sådan, Emil. Okay, cool. Jeg ved det godt. Okay, og der er også en... Der er ikke, det er heller ikke beskyttet. Skynd os derhen også. What, det kunne være sygt, hvis det var, at vi fik dem alle sammen. Mikkel, fordi jeg lige nakkede en, ikke? Aha. Jeg har dobbelt så meget liv, som du har. Altså, jeg har også dobbelt liv, Emil. Ah. Jeg troede lige, jeg var speciel. Ja, det er du også. Du er også meget speciel, Emil. Du er dejlig. Mikkel, kig bag dig. Kig bag dig. Han nakker dig nu. Hey! Kommer de? Og I skynder os. Jeg kan slet ikke se noget for dig. Jeg kan slet ikke se noget for dig. Farvel. Farvel. Okay. Så tager vi deres æg nu. Det er nakket allerede. Og her har vi... Okay, der er heller ikke en spiller derinde. Det er godt nok spændende det her, var Emil. Det er godt nok spændende det her, jo. Åh nej. Nu er det vores æg, der står til omgang. Åh gud. Jeg skynder mig lige tilbage. Ah, hvad? De nakkede ikke engang vores æg. Ah, hvad? De nakkede ikke engang vores æg. Okay, han hacker ham der, Mikkel. Farvel til dig. Det var da rart, at han lige faldt ned der, så han kunne smage, hvordan det er at være normal spiller engang. Han brugte hack ham der. Gjorde han det? Ja. Åh, altså bosser vi jo en hacker lige der. Lige præcis. Åh, what? Jeg troede lige, at vores æg var dræbt, men det var det så ikke. Det er den her øje, der er herovre, der var vores øje, er det ikke det? Det var sådan, mens han slog dig, så drejede han hovedet over mod mig og slog mig samtidig. Ej, det er bare, det er virkelig dårlig stil. Noget, det skal bare ikke ske, vel? Og dårlig stil. Rigtig dårlig stil. Okay, her der skal vi bruge 5 guld. Så vi skal faktisk ind til midten nu, Emil, og så skal vi skaffe noget guld. Åh, det bliver så spændende. Er vi klar? Kan du begynde at bygge, så står jeg herovre. Eller så. Hvis du lige bygger, Mikkel, så kan jeg lige læse nogle af spørgsmålene op fra Triers Verden episode, faktisk. Ja, okay. Og husk endelig at skrive... nu skal jeg lige hurtigt have en pickaxe. Husk lige at skrive en kommentar med et spørgsmål. Det kunne være så mega nice. Så mega fedt. Yes. Sådan der. Jeg tager lige hurtigt alt det her jern her, så kan jeg lige hurtigt bruge det til at lave en masse dejlige ting. Ud af. Okay, det første spørgsmål, det er sådan set, om vi har en kæreste. har du det, Emil? Har du en secret girlfriend that I don't know of? Nej, det har jeg faktisk ikke. Og nu er der en på vej hen til jer. Mikkel! Gud. Nej, hvor? Hej, farvel, du må have det rigtig godt. Noget engang opdagede, at jeg var der. What? Ej, du blev elimineret. What? Sådan, Mikkel. Ej, tak. Det var da vildt. Det var så lidt. Okay, det er kun os mod. What? Vi er tæt på at kunne vinde. Nej, ham der, han er... Er det jernarmor, han har ham der? Det håber jeg virkelig ikke, det er. Okay, kan jeg nå at købe en bue eller sådan noget? Skynd dig, Mikkel. Nej, jeg tror, man skal have diamanter til det eller sådan noget. Jesus. Okay, det er fordi, Emil, vi skal skynde os. Vi skal virkelig skynde os. Det er fordi, han er på vej herhen, jo. Han er på vej herhen, Mikkel. Tag de her bloks her, og så bygger vi os op. Eller du står nede på jorden, og jeg bygger mig op. Vi ses, Emil. Hej. Så står du alene dernede med ham. Nej. Ja, men Mikkel, har du så en kæreste? Ja, det var det. Nej, det har jeg ikke. Nej, så vi er faktisk begge to det, man kalder singler. Vi er singler. Vi er singles. Vi lever... Single. Vi lever single-livet. Yes. Og i dag, han er på vej derhen nu. Lad os se, om vi kan gøre noget ved det. Kan du skynde dig at bygge videre ind til midten af? Yes. Og det er super, fordi så bygger jeg over mod ham. Og så er der faktisk en, Mikkel, der spørger, om vi bedst kan lide en hund eller en kat. Jeg kan bedst lide... den er meget svær, fordi vi har faktisk haft begge dele. Og det er faktisk meget svært. Lige nu der har vi en kat, og vores hund den døde. Så det er lidt trist. Og den hedder Buster, og det... Ej, døde han? Mikkel, jeg har diamanter og alt! What? Har du nok diamanter til vores egen? Ja, og guld og det hele. Sådan der, mander. Brofest på det. Det ved jeg godt, Mikkel. Brofest på det. Giv mig en high five på det. Du. Ja. Super. Vi plejer altid at give hinanden high fives, hvis der sker noget vildt i spillet, så det gjorde vi lige der. Okay, har du også guld? Yes. Sådan. Okay, nu er vi faktisk godt kørende. Jeg tror godt, at vi kan endnu til at vinde den her. Jeg tror faktisk, vi vinder den her. Ja, det tror jeg faktisk også, vi gør. Det tror jeg faktisk også. The Grey X has... Hvad er det? The Grey X has been destroyed. Okay. Så nu er de grå æg ude af spillet. Ah, så behøver vi jo ikke at gå efter det, Mikkel. Overhovedet ikke. Okay, det er cool nok. Mikkel? Yes.
Nu skal vi jo sådan set tænke på, at vi skal have vores æg dækket ind i, i det, man kalder for obsidian. Obsidian. Mm-hmm. Hey Emil, havde du ikke andre spørgsmål? Det var bare lige et spørgsmål, du læste op. Jo. Jeg har et, hvor gammel vi er. Ja, okay. Vi er den begge to. Og vi har faktisk lige, vi har begge to lige fået kørekort, og det kan I se inde på vores Instagrams. Så jeg så gå ind og følge vores Instagrams, de kommer op, eller de kommer ned i beskrivelsen i hvert fald. De hedder bare Mikkel Trier og Emil Trier. Ja, det kunne være super, super nice, hvis I gad at følge os der, fordi der kan man følge med i, hvad vi laver i hverdagen og så videre. Der kommer billeder af, for eksempel når vi har bestået kørekortet og så videre, og så billeder af, når vi kører i bil og alt muligt forskelligt, så det kunne være super fedt. Så yes. Okidoki, Emil, hvad hedder det? Har du obsidian ting? Jeps, jeg har 3 stykker. Det lyder bare dejligt. Dang, det grå der lige der. Okay, det grå der lige der. Emil, jeg tror, de er sådan lidt ude efter os. Kan du, kan vi sætte... Okay, han er på vej nu. Gud. Det tager mig godt. Det tager virkelig godt. Kan du nå at bygge det op? Jamen, jeg tager bare lige hunden med guld, og så går jeg op og køber obsidian, så det er helt dækket. Okay, kan du nå at dække det? Kan du nå at dække det? Ja, det kan jeg godt. Okay, lækkert. Yes. Sådan der. Jeg kan godt nå det. Cool. Fordi de skal have en diamanthakke, før de kan... Okay, gutter mand, den. Så nemt, haha. Prøv at se, hvad jeg laver nu, Emil. Er det ikke farligt af mig? Hvad er farligt af? Nu skal jeg lige prøve at se hurtigt her. Det er fordi, prøv at se, hvad de laver. Okay, Mikkel. Aha. Hvad delen har du gang i? Jamen, de skal da ikke bare bygge sig op over os. Ej, det kan jeg godt forstå, men du ved godt, hvis du falder ned nu, ikke, så er det mig mod dem næsten. Og du ved også godt, hvad der sker, hvis de falder ned nu, ikke? Jamen, det er 2 mod dig, Mikkel. Jeg ofrede mig, Emil. Det vildeste hop, I lavede. What, jeg eliminerede ham? Men du eliminerede ham, yes. What? Okay, Emil, han er i gang med at smadre vores æg. Tror jeg. Hvor er han henne? Åh, nej. Han er derop. Er han derop? Okay, er han i gang med at drifte dig? Han er lige deroppe, Mikkel. Okay, jeg kommer efter ham. What? Det var et sygt hop, jeg lavede. Nej, han er i gang, Mikkel. Farvel. Hvad skal jeg lige for det der, Mikkel? Han kan ikke bare... Yes! Holy moly, der er sgu meget til. What? Okay, jeg håber ikke, at de andre, de er på vej hen til os nu, bare på grund af, at vi lige havde en intens kamp mod de to. Men nu er det kun os. Vi stod bare dansede, Mikkel. Det gjorde vi. Nu er det os mod Pink. Okay. Jeg har nogle diamanter. Nej, jeg har slet ikke været over ved generatoren endnu. Lad os lige prøve at se. Vi mangler 10 guld for at kunne opgradere vores guldgenerator endnu en gang. Og det er nok vigtigt, at vi gør det. Der. Og tusind tak. Så har vi 10. Det er perfekt, jo. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker for de der lyserøde der, men de bliver ved med at dø. Det er ret sjovt. Det giver os jo faktisk også mulighed for at kunne nakke deres æg. Jeg tror faktisk, at vi vinder den her. Jeg ved godt, jeg har sagt det nogle gange nu, Emil, men det tegner godt, faktisk. Ja, det gør det, Mikkel. Det gør det men, faktisk. Men vi skal jo lige prøve at se, hvem vi er op imod, fordi det kan jo være, at de har købt det sygeste gear. Og det kan jo sådan set også godt være, at de er nogle små hackers, Mikkel. Ej, du kan ikke anklage folk for bare at være hacker, Emil. Altså jeg siger bare, hvis vi skal tabe nu, ikke også, så skal de enten være hackers, eller så skal de have købt det sygeste gear. Eller være bedre end os, Emil, det er jo også en mulighed, ikke? Jeg ved godt, at du tænker, at du selv er meget god, ikke? Og det... nej! Emil! Altså, vil han have, at vi... Så er det bare væk, Mr. Tip. Jeg tror, han vil have, at vi angriber ham. Jeg tror, det er oplagt, det han laver der. Okay, Mikkel? Skal jeg angribe ham igen? Jeg går lige hurtigere. Ja, gør det. Hvorfor? Jeg går lige hurtigere. Ham der, han dør hele tiden. Sådan der, jeg tror allerede, jeg kan købe en bue eller sådan noget. Sådan der. Yes! Okay, jeg er klar. Han er i gang her, Emil. Farvel. Sorry. Men han dør nu. Hvorfor er der så... What? De får sygt mange slag, de gør, før de dør. Okay, så Emil, de begge to, de dør hele tiden, begge to.
Og jeg tænker lidt, at måske er det os to, der skal være offensive nu, så hvis vi kan fortsætte ordentligt svær, en ordentlig hakke, så kan vi altså komme rigtig godt i gang. Og den der ordentlige hakke der, den skal være ordentlig. Altså det skal være en, der kan hugge obsidian. Kan ja, du, det har du faktisk ret i. Kan du skaffe det til os? Jeg har 7 diamanter, jeg står lige heroppe og tager sådan, så vi har 10 diamanter, nu har jeg 8. Åh, lækkert. Og det skal også lige hurtigt siges, at, at mig og Emil, vi kommer jo... Der er mange af jer derude, som har spurgt, om vi kommer til GG Festival. Og har skrevet, at I også selv kommer. Det er super, super fedt, fordi mig og Emil, vi kommer nemlig også selv. I og med, at vi er med i Gonzo, så er vi med til GG Festival hvert år, tror jeg. Vi er i hvert fald med i år. Og, og det giver os jo mulighed for at møde jer derude. Så hvis I godt kunne tænke jer at møde os sådan i virkeligheden, jamen så kan I jo klikke på linket nede i beskrivelsen og så læse om det, hvordan I kan komme til det der. Så der vil være et link til GG Festival nede i beskrivelsen, som I bare kan klikke på. Det kan være super, super fedt at se jer der i hvert fald. Så yes. Og så har mig og min der snakket sammen om, at hvis nogen af jer derude, hvis I kommer til GG Festival, og I har sådan en trier trøje eller et eller andet fra vores webshop, jamen så kan vi da sagtens lige skrive en autograf på den eller sådan noget. Det er der ikke noget for. Så selvfølgelig vil vi det. Så det kunne være super, super fedt i hvert fald at se jer derovre. Så i hvert fald vores shop står også nede i beskrivelsen. Yes, det gør den. Hvis I skulle være interesseret i at købe en trier t-shirt eller et eller andet, så står den dernede. Men Emil, nu skal vi i gang. Nu skal vi virkelig... Virkelig push på. Åh oh, nej. Der. Nå okay, ved du hvad? De har jo ingenting nu, Emil. Ej, det er sådan så rigtigt nok. Jeg har også 12 diamanter, Mikkel, så jeg kan skyde dem ned nu. Farvel, siger jeg bare. Og så er der ham der. Farvel, siger jeg også bare. Farvel. Sådan der. Okay. Så kom. Jeg skal lige hurtigt. Nej, Mikkel, hvad laver du? Jeg rusher. Nej! Jo, jeg gør! Okay, så dræb deres æg! Det gør jeg også, det er også det, jeg tænkte mig. Okay, er der noget... Du gør det der forholdt, hva'? Det gør jeg forholdt, ja. Hvor Pink? Åh, det der Pink er! Okay, nu ved jeg, hvor deres base er, Emil. Det skal også lige sige tusind tak for, fordi at I kiggede ind på vores stream i går, til jer, der gjorde det. Ja, det var da super hyggeligt. Det var super, super fedt, og vi er faktisk tæt på at runde de 10.000 følgere derinde. Så det kunne være super, super fedt på den næste streamerrunde. Okay, Emil, ved du hvad? De er færdige nu, Emil. Er de det? Simpelthen. Jeg er du sikker på det? Ja. Ej, jeg er ikke sikker på det. Men de har ingenting i hvert fald at sætte ud til. Og jeg kan sagtens lige hurtigt gå hen. Og så håber jeg på, at de ikke har beskyttet deres æg for godt. Hopsa! Og boom. De har slet ikke beskyttet deres æg. Hvad sker der? Så der, så... Sådan, Mikkel. Jeg tror, jeg klarer den. Du klarer den, Mikkel? Ja! Jeg klarer... En mod to. No sådan, way. Sådan, Mikkel. Jeg er helt herovre. Kan du se mig? Jeg kan ikke se dig. Nogen Nå. Steder. Nå, vi starter lige her, Emil. Så er der. Vi starter samme sted. Sådan der. Cool. Men i hvert fald... Det var... Giv mig en high five på det. Boom. Det var faktisk det første spil, vi tog i dag. Ja, det var det faktisk. Det var det faktisk. Nå, men i hvert fald, så tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Det var så fedt. Husk endelig at skrive nogle spørgsmål nede i kommentarfeltet, som vi kan tage med i nogle videoer. Og husk endelig også at subscribe på vores kanal. Det vil gøre os så glade, fordi vi er så tæt på de 38.000 subscribere. Og så kan du også blive en del af Trier-familien og få chancen for at blive dagens subscriber. Så endelig hop ned, og så hjælp os med at ramme de 38.000 subscribere. Det kunne være så nice. Og så husk at like videoen, hvis det var, I kunne lide den. Og hvis det var, I synes, at det var noget sygt noget, vi lavede. Ta-ta-ta-ta-ta. Så også like videoen. Ta-ta-ta-ta-ta. Og så gør sådan her. Altså, det betyder klik på like-knappen. Hvad er det nu, man plejer at sige? Smash that like-button. Altså bare sådan smør den fuldstændig bare klik. Hvad var det? Ej, jeg tror, jeg kom til at joine det. Ej, det var ikke engang mening. Nå, men i hvert fald. Tusind tak, fordi I gør at se med på den her video. Det betyder meget for os. Og husk at se med i morgen i næste video. Vi ses alle sammen derude. Ha' det godt. Hej hej. Ja.